Niklas Møller der på landsholdet. For vores drenge skal til igen. Alle drømme bliver slukket. Men vi skal have en klichéfyldt sang for at skabe lidt stemning. Så fast, nu går vi i gang. Og taler der er 11 mænd og noget med H.C. Andersen. Vi tager til Polen og vinder guld. Vi giver Spanien. Christian Poulsen er uden tale. Eriksen, han har talent. Men han er ikke Michael Lapo. Morten Olsen har det ikke fornemt. Og skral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 a, Dennis Rommedal. Vi tager til Polen og vinder stort.